Jamen, hej, jeg hedder Simon Kalm Andersen, og jeg skal fortælle lidt om, hvordan vi har undersøgt om det projekt her, vi kalder READ, hvordan det virker, og fortælle noget om resultaterne af det. Det er noget, jeg har lavet sammen med Helena Skødt Nielsen, og vi er begge tilknyttet Trygfondens Børneforskningscenter ved Aarhus Universitet. Og på centret der øver vi os netop i at undersøge effekterne af den slags indsatser, der skal hjælpe børn og unge til at udvikle sig og trives bedre. Så forsøget her med READ, det har vi lavet som det, vi kalder et lodtrækningsforsøg. Og det betyder, at vi har trukket lod om, hvilke klasser i skolerne i Aarhus, der skulle have READ-indsatsen, og hvilke, der skulle fungere som sammenligningsgruppe. Ja, så problemet, hvis skoleklasserne selv kunne vælge, om de ville afprøve READ eller ej, så kunne godt have risikeret, at der var nogen, som var i forvejen rigtig dygtige, som alle sammen valgte at bruge READ. Og så ville det være svært, når vi så sammenlignede bagefter med nogen, der havde valgt ikke at bruge det, at vide, om det er de klasserne op i READ-gruppen, om de var bedre, fordi de havde fået READ, eller bare fordi de i forvejen var bedre. Så den udfordring, den løser vi ved simpelthen, at vi havde trukket lod om, hvilke klasser, som skulle have READ, og hvilke, der ikke skulle. Så det blev tilfældigt fordelt. Nogen kom op i READ-gruppen, og nogle klasser kom i sammenligningsgruppen. Og fordi det var en tilfældig lodtrækning, så ved vi, at der ikke var nogen systematisk forskel på klasserne i forvejen. Når forsøget var gennemført, skulle se, om der så bagefter var en forskel i, hvor godt de klarede sig. Og det er så det, resultaterne. Hvordan så det så ud bagefter, da de havde gennemført READ-forsøget? Hvordan så forskellene så ud på de to grupper, der havde fået henholdsvis READ og sammenligningsgruppen? Og her vil jeg først sige noget om resultaterne for anden klasse. Anden klasse, der har vi målt resultaterne ved at se, hvordan det gik børnene i de nationale test i dansk læsning. Og vi kiggede både efter 2 måneder, at forsøget havde været i gang, og efter at forsøget havde været i gang 7 måneder. Og det vi kan se på figuren her, det er, at der var en positiv effekt. Eleverne blev dygtigere til at gennemføre læsetesten, både efter 2 måneder, det er det, vi kan se på den mørkeblå figur, og også efter 7 måneder. Vi har lavet nogle grå søjler her, som I måske kan se. Det er for at vise, at der er selvfølgelig altid en usikkerhed på sådan noget her. Vi kan ikke være helt sikre på, om resultatet var lige præcis de her 0,25, som der står der, eller om det var lidt højere eller lidt lavere, men med 95% sikkerhed kan vi sige, at resultatet ligger inden for det spænd eller interval, som den grå søjle der viser. Og derfor er vi relativt sikre på, at der var en effekt af READ efter 2 måneder. Og det er vi sådan set også efter 7 måneder. Så sammenligningsgruppen, dem havde vi sat til, det var ligesom 0, det var ligesom det, vi sammenligner med. Og dem, der havde fået READ-indsatsen, de var simpelthen blevet bedre til at læse efter både 2 og 7 måneder. Vi kan også godt se på figuren her, at den stærkeste effekt var på den korte bane efter 2 måneder, og mindre effekt efter 7 måneder. Stadigvæk en effekt, som er relativt stor, også i forhold til andre indsatser, man kunne lave, som ville være dyrere. Vi har lavet andre forsøg, så vi har noget at sammenligne med på det punkt. Det er nogle, både efter, særligt efter 2 måneder, men også efter 7 måneder, nogle meget gode effekter, som vi er rigtig glade for. Det andet, vi har kigget på her, det er de forskellige profilområder, som er i de nationale tests. Så når man eleverne tager de nationale test i læsning, så kan man se 3 forskellige delområder af læsning. Sprogforståelse, afkodning og tekstforståelse. Og der kan vi se, at det sådan set var positive effekter over hele linjen af de her ting. Ja, så her har vi forsøgt også at vise, hvor meget bedre eleverne, der havde haft READ, blev efter 2 måneder. Så i sammenligningsgruppen, der har vi ligesom sagt, jamen, de har jo flyttet sig noget i løbet af de 2 måneder. Det sætter vi til 2 måneder, for det er det, vi på den måde siger, det er det, man ellers ville have flyttet sig i læsning, hvis man ikke havde haft READ. READ-gruppen, de er så nået op til noget, der svarer, som I kan se her, til omkring 4 måneder. Så de er simpelthen nået dobbelt så langt frem som sammenligningsgruppen på det tidspunkt der. Så det var en kæmpe boost, de har fået i de første par måneder af forsøget på alle profilområder inden for læsningstesten.
så havde vi også givet eleverne en skriveøvelse. Vi ville ikke kun se på, hvor gode er de til at læse noget, som andre har skrevet. Vi ville også gerne prøve at se, om det her read-indsats er noget, som hjælper dem til selv at blive bedre til at udtrykke sig. Så de har fået en lille skriveøvelse, hvor de har fået sådan en lille tegneseriestribe med fire tegninger. En dreng, der blev væk fra sin mor. Og i den midterste tegning var der så et spørgsmålstegn, der skulle de selv digte, hvordan de fandt hinanden igen, og det kunne man så se på det fjerde billede. Og så fik de i løbet af sådan en lektion i skolen tid til at skrive en historie ud fra den lille billedserie. Og den har vi så haft nogle lingvister til at kigge på det sprog, børnene har, hvor avanceret sprogbrug de har på det her tidspunkt i anden klasse. Der kan vi også se en markant fremgang i dem, der havde haft read-indsatsen i forhold til sammenligningsgruppen. Så det er ikke kun noget, der har hjulpet på måden, de læser, hvad andre har skrevet, men de er faktisk også selv blevet bedre til at udtrykke sig sprogligt. Så vi kigger lidt på forskellige grupper af børn. Så her har vi igen sammenligningsgruppen, som vi har sagt, efter 2 måneder, der er de så nået 2 måneder frem. Hvordan ser det så ud for henholdsvis de danske børn, eller børn med dansk baggrund og børn med indvandrerbaggrund? Og der kan vi se, at effekterne er mindst lige så store for børnene med indvandrerbaggrund. Det ser ud til, at der er en lille bitte smule større effekt, men I kan også se på de lodrette sorte søjler her, at der er selvfølgelig også noget usikkerhed på, så det kan også godt være, at det bare er det samme. Uanset det, så er vi utrolig glade for at kunne se, at det har også hjulpet den gruppe af børn, som det tit er svært at hjælpe, og som tit klarer sig dårligere i læsning i skolen. Så vi er på den måde glade for at kunne se, både efter 2 måneder og efter 7 måneder, at børnene med indvandrerbaggrund har haft mindst lige så meget glæde af read som børn med dansk baggrund. Så har vi tilsvarende kigget på, hvordan ser det ud, afhængig af hvilken uddannelsesbaggrund deres mor har, og vi har sammenlignet så her, det er de lyserøde søjler her, eller røde søjler, og de mere mørkerøde er mødre med høj uddannelse. Igen efter 2 måneder, efter 7 måneder. Sammenligningsgruppen, det har vi så sat efter 2 måneder til, de er nået 2 måneder frem. Der kan vi så se her, at det faktisk er børn, hvis mor har en lav uddannelse, som har haft mindst lige så stor effekt af det, som mødre med høj uddannelse. Så igen på samme måde er vi rigtig glade for, at vi kan se, at read virker, også for den gruppe, som ikke er så ressourcemæssigt stærkt stillet på forhånd, og som vi i hvert fald tit ved, klarer sig lidt dårligere læsning i udgangspunktet. Og det samme er næsten endnu tydeligere efter 7 måneder. Der er det også børn, hvis mor har en lav uddannelse, som har haft mest glæde af read. Hvordan ser det så ud for piger og drenge? Ja, der er der faktisk endnu tydeligere forskelle. Så her har pigerne haft en positiv effekt af read efter 2 måneder. Efter 7 måneder har pigerne faktisk ikke haft nogen tydelig effekt af read. Det ser ud til at være positiv, men der er lidt, som I kan se, noget usikkerhed på. Det kan godt være, at de ligger på omkring 0, som de andre børn i sammenligningsgruppen, eller de andre piger i sammenligningsgruppen. Drengene til gengæld har haft en rigtig stor fremgang, både efter 2 måneder og efter 7 måneder. Så det er virkelig drengene, der har haft glæde af det her. Så er der et andet aspekt af read, som går ud på, at det, vi har prøvet at hjælpe forældrene til i de materialer, de fik, var ikke bare at læse med deres børn, men også at have en særlig konstruktiv tilgang til det, kunne man sige. Så vi ved fra anden forskning, at der er nogle forældre, som har sådan en tendens til at tænke, at deres børns evner til at læse er, om ikke medfødt, men så noget, man ikke kan flytte ret meget på. Så der kan godt være nogle forældre, som tænker, min dreng, han er sådan en, der ikke er god til at læse. Sådan er det bare. Som om, at det var ikke noget, man kunne flytte ret meget ved. Og når man har den tilgang, det er der anden forskning, der har vist, så har man også en lidt mindre konstruktiv tilgang til at hjælpe sine børn til at læse, når de sidder og øver sig. Så kommer man lidt nemmere til måske bare at fortælle dem,
hvad der skal stå i det ord, de sidder og slås med, og måske har svært ved at læse og gå i stå ved, så giver de dem måske svaret, i stedet for at hjælpe dem til at øve sig. Fordi hvis man tænker, at han er ikke ret god til det, det hjælper ikke noget at øve sig, så er det bedre at give ham svaret på, hvad ordet betyder, og så kan han komme videre. Så er der andre forældre, som har mere det, som man så en forsker, Carol Drake, har kaldt et growth mindset, et vækst mindset, hvor man tænker, ens børn, mit barns evner, det er meget noget, der har at gøre med, hvor meget de øver sig. Og de kan blive rigtig dygtige, hvis de øver sig meget. De kan vækste, vokse, hvis de øver sig. Og de forældre, pegede anden forskning på, de har en højere grad en tendens til ligesom at understøtte barnet, når de øver sig i at læse. Hjælpe dem til selv at finde ud af, hvad ordene betyder. Og det har været hele tilgangen i READ, at prøve at give den mere konstruktive og understøttende tilgang til forældrene, få dem til at tale sammen med barnet og lade barnet selv tage initiativ til at spørge til de ting, man læser. Det vi så har gjort, det er, at vi prøvede at, i en spørgeskemaundersøgelse, inden forsøget gik i gang, at spørge til forældrenes syn på deres barns læseevner, og i hvilken grad det var noget, som de børnene kunne gøre noget ved, hvis de øvede sig, eller om det i høj grad var noget, som lå hos dem allerede, uanset hvor meget de øvede sig. Og det vi så kan se af resultaterne, det er, at det havde virket særligt for dem, som inden forsøget gik i gang, havde de mere fastlåste mindset. Dem vi faktisk navnlig håbede, vi kunne rykke noget på. Så det viser grafen her. Igen har vi sammenligningsgruppen for en forælder med sådan et gennemsnitligt eller almindeligt mindset. Her kan man så se i sammenligningsgruppen, hvis man forældrene havde et det vi så her kalder et growth mindset, altså at man tror, at man kan blive dygtigere, hvis man øver sig. De klarer sig så bedre efter noget tid, selvom de ikke har fået READ. Så det er som om, at de forældre, der har det her mindset, deres børn, de vokser mere, de bliver simpelthen bedre i løbet af perioden, også uden READ. Hvorimod dem, der har en mere fastlåst eller fixed beliefs, mere fastlåst mindset om deres børns evner, de sakker faktisk mere bagud i forhold til de andre, begge dele i sammenligningsgruppen. Så det er dem, der ikke har fået READ. Hvordan ser det så ud over i READ for dem, som havde det fastlåste mindset? Så de var egentlig helt ens i udgangspunktet, de her to grupper. Men hvis de så har fået READ, så er de faktisk op og har den samme fremgang, som dem, hvor forældrene havde det mere konstruktive syn på, hvad børnene kan, hvis de øver sig. Så det synes vi også er utrolig vigtigt og spændende resultat, fordi det siger noget om dels, at der ser ud til at være en tendens til, at forældrenes måde at se på deres børn og deres evner på, har en betydning for, hvor meget fremgang børnene har i læsning, men også, at det faktisk er noget, som READ-indsatsen kan være med til at ændre på. Så er der resultater for 3. klasse. Vi har ikke kigget så meget på det endnu, men det vi kan se her, det er, at resultaterne er ikke helt lige så stærke, som de er for 2. klasse. Det er resultaterne i matematik, og vi kan se, at efter 7 måneder, det er de lyserøde søjler her, der er der en positiv effekt af READ, som er sådan lige på grænsen til, om vi kan sige, at det kunne måske være en tilfældighed, men det ser nu ud til at være rimelig stabilt. Og vi kan også se, at det er rimelig stabilt hen over alle profilområder inden for matematik, så på samme måde som ved læsning, der kan man i matematik dele resultaterne op i 3 områder inden for matematik, tal og algebra, geometri og matematik i anvendelse. Og på alle 3 områder ser der ud til at være en positiv fremgang, selvom den vi kan ikke helt afvise, der også kunne være nogle tilfældigheder i det. Så har vi lige kigget på her, hvordan ser det så ud for piger og drenge i matematik i 3. klasse. Og der kan vi så se, at efter 2 måneder, der er resultaterne stadigvæk mere usikre. Men efter 7 måneder kan vi så se, at det er pigerne, de lilla søjler her, som har haft, ser det ud til, en positiv effekt af READ. Så hvad kan vi konkludere på de her resultater? Ja, den første vigtige konklusion, synes jeg, er, at
Resultaterne her er for anden klasse i læsning virkelig gode og store, og de er helt på størrelse med andre noget dyrere indsatser, som vi har afprøvet i andre forsøg. Vi har prøvet at have ekstra timer til eleverne i skolen. Vi har prøvet at have en ekstra voksen i klasseværelset. Og det er begge nogle dyrere indsatser. Resultaterne af READ, som er en materialer, der går hjem til forældrene, er simpelthen på størrelse med effekterne af de andre ting der. Den anden ting, der vil jeg fremhæve, er, at fordi vi har lavet det som det her lodtrækningsforsøg, hvor vi startede med at trække lod, hvem skulle i READ-gruppen og hvem skulle i sammenligningsgruppen, så er vi relativt sikre på, at det faktisk er READ, der har gjort den her forskel. Når vi ser nogle systematiske forskelle i børnenes læseevner efter både 2 måneder og 7 måneder, så må det næsten være READ, der har gjort det, fordi der var ikke andre systematiske forskelle mellem de to grupper i udgangspunktet. Så rejser det jo selvfølgelig altid nogle nye spørgsmål, som bliver vigtige og interessante at undersøge. En ting det er, at det her har vi så lavet i 2. og 3. klasse. Kan vi starte allerede tidligere med de her ting? Kan vi starte i børnehaveklassen, 1. klasse, eller kan vi også rykke det helt ned i børnehaverne og starte der og også se nogle positive effekter af det? Det kræver selvfølgelig, at tingene skal gøres på en lidt anden måde, fordi børnene ikke selv læser, når de går i børnehave, typisk i hvert fald. Men tilgangen har vi en idé om, vi også kunne have nogle gode effekter her, hvis vi prøvede i børnehaven. Det andet spørgsmål er, nu kunne vi se forældrenes tilgang og mindset så ud til at have en betydning for resultaterne af børnenes, hvor godt børnene læser. Der er også noget, der kunne tyde på, at tilsvarende børnenes egen tilgang, hvor ihærdigt, hvor vedholdende de arbejder med tingene, om de ligesom kan sætte sig og blive ved med at øve sig lidt på en bog, og så gemme det at rende hen og spille computer til lidt senere, også kunne have en betydning. Så kunne vi gøre noget mere målrettet for at hjælpe børnene på det her punkt, så ville vi også gerne prøve at undersøge det. Og for det tredje og sidste, så var der det, at vi kunne se, at effekten af indsatsen faldt lidt efter 7 måneder. Den var ikke lige så stor, som den var allerede efter 2 måneder. Så vi kunne godt forestille os, i hvert fald hvis vi tænker på os selv, hvordan vi har det, så kan vi godt i en periode kaste os over sådan nogle projekter med stor ildhu og læse med børnene. Men det kan også nogle gange være svært at fastholde sådan noget, hvis man ikke får det indarbejdet som en mere fast rutine i hverdagen eller i weekenderne. Så det er også noget, vi godt kunne tænke os at sige, kan vi på en eller anden måde hjælpe forældrene til at fastholde indsatsen, så vi bliver ved med at have de der meget store effekter, som vi så af READ efter 2 måneder.